Velkommen til oprettelsesguide på duoleague.gl. Vær opmærksom på, at nogle af dine telefoner ikke kan tage eSIM. Du starter med at google det, hvor du kommer ind til, hvor du kan oprette et abonnement. Du trykker på opret abonnement og laver en e-mailadresse med en adgangskode, du godt kan huske. Den vil så gerne have, at du verificerer din e-mailadresse. Når du så har fået gjort det, så kan du få opsat dit eSIM. Du kommer så ind, hvor du enten skal betale med kort, Apple Pay eller Google Pay. Når det så er lykkes for dig, så kommer der en QR-kode op, som du skal scanne med den telefon, du gerne vil have data på. Når du så har fået gjort det, så kan du gå ind og aktivere dit eSIM-kort på din telefon. Og hvis det hele går, som det skal, så kommer det til at se sådan her ud. Så nu burde du være klar til at have internet på telefonen fra duoleague.gl.